Hej YouTube. I dag vil vi vise vores fyrværkeri 2015 til 2016. Og det er alt vores fyrværkeri sammen. Ja. Jeg starter fra den af. Her har vi, jeg har sådan et billede video, men der er to forskellige rakettertræ. De her i rød buket, og så nogle i guld buket. Andre farver. Ja. Andre farver. Ja, dem har vi så to pakker i, der er 5 i hver. 50 gram krudt i, rigtig fine. Så har vi Grand Cru XO og har Nyborg. De her fra Bilka. Ja. Og så har vi sådan små partikopper, dem har vi også heroppe. Har vi en til pakke. Ja. Så har vi Royal Classic bomberør. Mit bomberør. Det er der 50 gram krudt i. 5 skud i bulkrokade. Så har vi sådan en pakke Dragon Fireworks. Ja, der er 19 i. Der var 19 i. 19 i den der? Det var der ikke det? Der var 9. Nå nej, 9, undskyld. 9. Så har vi der Diamond Wolska batteri. Ja. Der er 46 skud i. Ret flot. Rigtig lækkert. Måske kommer vi til at fyre noget af i aften, det ved vi ikke. Ja, vi Måske nogle af de her. Måske nogle af de der små i der. De har 2 pakker, dem her, der er 10 hver. Ja. Virkelig små, du kan se, det er sådan størrelse med ens finger. Så vi tager den her. Der er 11,6 gram krudt i. Det er virkelig lidt, og dem har vi 2 pakker af. Nej, det ved jeg godt. Det er fordi, det er virkelig svært. Så har vi et juniorsortiment også. Det er der er godt. brugt meget, men Ja, det har vi fyret meget af.